Ja, men vi skal lige ned og se, hvad fanden han laver, mand. Han blev bare væk. Ja, færdig det der, han var så stiv. Du er helt sindssygt, mand. Det er fandme for sindssygt. Han er sikkert død, eller? Han hygger sig. Hold kæft, der er lysebil til, mand. Adam! Adam, hvad sker der? Han har fået test, eller Hvad sker der her, mand? Kæft, meget stiv, mand. Hvad fanden er det der? Han troede sig, mand. Kæft. Hvad er det der bag dig? No way. Kom op med den. Skal vi se? Adam, mand. Ej, nej. Det er kraftedens. Ej, hvor er det klam. Mand. Hallo, Adam, vågn lige op, mand. Adam. Adam. Hvad fanden? Adam, hvad sker der? Hvad fanden laver jeg? Adam. Hvad fanden Skal du lige bukser på? Adam, hør, mand. Du skal kraftedens. Hvad laver jeg bare? Hvad fanden laver du? Hvad sker der? Ja, vi kom ind i døren, stod åben, mand. Fuck. Du Hvad sker der? ikke i går. Hvor var du henne? Jeg er fandme underligt. Ej, hvor er du klar? Ej, hvor er du bare jo alkoholiker, syg. Ej, fy for satan. Hvor kommer de der trusser fra? Hvad? Hvor kommer de der Du har trusser? med knippet en eller anden, mand. Hold kæft, de er ikke særlig store. Hvad står altså det? Det ved jeg sgu ikke, mand. De ser fandme små ud. Adam, prøv lige at tage Fandme bukserne. ikke så small, mand. Prøv lige at tage bukserne op, imens vi er her, mand. Hvor klar er du? Altså for helvede. Jeg er pisse stiv. Hallo, hvad fanden skete der i går? Jeg ved, at hvor klokken er, mand. Den er fandme 4. Er den 4? Ja. Åh, kæft, mand. Jeg kan slet ikke huske noget fra i går. Ej, hvor er du syg. Hvad sker der for de der trusser? Ja, men det er klamme kondom, mand. Prøv lige at se, det er jo fandme tyre, så. Jeg ved ikke, han rører det, mand. Ej, hvor er det klart, Det er jo mand. også lang tid siden, mand. Fuck, mand. Det er helt cremet, mand. Nå, men hvad så? Kan du huske noget fra i går? Jeg kan ikke huske en skid fra i går, mand. Er der nogen, der så mig sammen med en anden? Ja, du var sammen med en ret flot pige, synes jeg. Jeg har ikke været særlig stor. Nå, hun var en lille spil. Hun var en lille... Men fanden var hun? Jeg aner det ikke, mand. Jeg kan slet ikke huske en skid fra i går. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvem fanden der er de der trusser, mand. Ja. Kender du noget til? Jeg kender ikke en skid. Jeg kommer ikke ind fra København, og jeg kender sgu ikke nogen damer her omkring, mand. Vi er helt ude. Er det ikke Slagelse hver dag? Jeg bliver nødt til at prøve at ringe til 4200 Tobi. Hvem er det? Det er en fra Slagelse, der har knippet alle piger. Han er nok ikke knæppe alle pigerne. Jeg har i hvert fald knippet mange. Din dumme so, mand. Hvad fanden er det, mand? Fuck! Hej, Adam. Jeg håber kraftedeme, det er vigtigt, mand. Jeg sidder jeg knipper for helvede. Hold kæft, din dumme so. Du skal ikke blive ved med at stønne, mand. Ja, det er godt. Ja, Adam, jeg ligger lige og knipper. Jeg håber kraftedeme, det er vigtigt. Ja, jeg knipper også hele tiden, det ved jeg sgu da godt. Jeg er jo fissetogge. Okay, men jeg kommer med det samme så. Det lyder sgu meget spændende. Okay, vi ses. Hej. Kom nu, din lille sum, mand. Du skal ikke så meget pæk, mand. Hvad sagde Adam? Hvor fuck er vi på vej hen? Vi er på vej til en tvangstur, mand. Han er rigtig god til sådan noget med dufte, så han måske kan spore os ind på, hvem trusserne i tilhører. Vi skal lige respektere, at han måske sidder i tvang, når vi kommer ind. Hold da kæft. Vær hilset, Adam. Vær hilset, Thomas. Du ser dejlig ud. Tak. Du ser også rigtig flink ud i dag. Hvad er dine problemer? Jeg har nogle problemer med de her trusser. De var hjemme hos mig forleden dag, da jeg vågnede op. Og vi kan simpelthen ikke finde ud af, hvem der er dem. Så jeg tænkte på, at du måske kunne hjælpe os lidt. Snak højere. Jo. Jeg sporer negroide. Jo, jeg sporer negroide træk i duften.
Ja, hvad vil det sige? Det vil sige, det er en tyk nære, der har haft den på, Adam. Thorvald, de er jo meget små. Ja, Adam. Det er også derfor, jeg ikke kan få den til at passe. Nå. Det er sådan noget møg med de trusser. Men Tobias han kommer med, så kan han måske hjælpe os med at finde ud af. Hvad så? Kom ind! Hvad så? Hej Adam. Det er Thorvald. Hej Thorvald. Hej. Nå Adam, der var noget jeg skulle hjælpe med. Ja, jeg har de her trusser her. Jeg kan fandme ikke finde ud af, hvem der er. Skal jeg skulle se? Jeg tænkte på, måske hvis det dufter til dem eller andet, så kunne du lugte dem, du havde været. Ja, men jeg ser på sagerne, mand. Det kan være, jeg kender dem. Kæft, nogle små nogen, mand. Ja, nemlig. Fy for satan, Adam, mand. Hvad nu? Det stikker virkelig klamt. Seriøst, hvis der var en pige, der havde en fisse, der stank på den måde, ikke? Ja. Jeg har aldrig nogensinde overvejet at knippe hende. Det er simpelthen for klamt. Jeg gør altid det der, når jeg knipper en pige, tager altid fingeren ned, lige går op og lugter. Hvis det stinker på den måde der, så har jeg gået ned og sagt til hende, prøv at høre, mand. Min mor, hun er død, jeg skal simpelthen på hospitalet nu. Og så er jeg altså smuttet afsted. Fy for satan, det stinker, Adam. Jeg synes ikke, det er så slemt. Og jeg er virkelig klar, men jeg kender en gut, der hedder Ali. Gangster Ali, og han har måske været nogle steder, jeg ikke har været, for jeg knipper ikke de der piger, der er helt vilde med perker, og dem kan jeg sgu ikke lide. Men jeg prøver lige at... Altså, er det perkerduft, det her? Ja, jeg ved sgu ikke, det stikker kraftedeme klamt, mand. Nej, det kan også godt være en dansk pige, der bare godt kan lide perker. De er ret nede i underlivet. Synes jeg i hvert fald, det er erfaring med. Men jeg knipper ikke en, der stinker sådan der, så jeg prøver lige at ringe til Ali. Okay. Tag den nu, mand. Hej Ali! Det er Tobi. Så min ven, længe siden. Ja. Så skal du bruge en god ryger af det, eller hvad? 5 gram. 5 gram? Ja, Wallah habibi, man. Du får god pris af mig. fint nok. Let's go. Her. Tak. Og penge. Fuck dig, mand. Din fucking dansker. Jeg ved, hvor din mor bor, mand. Hold da kæft. Ja, det er Ali, mand. Hvad så? Hvad så, Tobi, mand? Ja, du kan bare komme helt sikkert, min ven. Jeg står ved sprangvandet. Adam, Ali, han er lige herhenne, mand. Okay, det bliver godt, men jeg håber, han kan finde ud af noget. Jeg håber også, han kan finde ud af det. Han står lige der, mand. Hej Ali, mand. Så, dreng, mand. Hvem er smittet derinde? Hvis jeg har med nogle trusser. Jeg har hørt, du måske kunne hjælpe. Ja, Ali, du skal lige lukke til de her trusser, mand. Jeg kan fandme ikke finde ud af det der. Det kan være, det er en, du har knaldet, mand. Ja, jeg tror, jeg har god smag i hvert fald. Jeg kan bare ikke huske den. Jeg svær, det lugter af dejlig dansk fisse, mand. Ej, Ali, de er pisseklamme. Jeg synes, det stinker af Hvad helvede. snakker du om, mand? Det er rigtig dejligt dansk lyshård pige, mand. Nå, men er det en, du har knaldet? Jeg ved ikke rigtig, de er lidt små. Du er mest til store piger, ikke, Ali? Det tror jeg. Der er også noget blod her, det er sådan noget. Og blod. Hvad er det for noget? Ja, okay. Så du kender heller ikke trusser. Jeg tror det ikke. Ved du ikke, hvem det er? Er det en, du har knaldet? Jeg tror det ikke. Det er meget lækker. Den er meget lille. Okay. Vi har desværre ikke kunnet finde ud af ejerkvinden til de her trusser, og vi har spurgt en del eksperter efterhånden, men vi må desværre erkende, at vi ikke har fundet ud af, hvem der er dem endnu. Men hvis der er nogen, der har nogle oplysninger i sagen, eller du måske sidder derude og tænker, det her, det kunne faktisk godt være mine trusser, så må I meget gerne skrive det hernede i kommentarerne.